sammen og elever, der er trætte af de lange skoledage. Vi vil nu stille om til Julie Lehmann, som har skolelæreren Jette Hansen med sig i dag. Tak, Katrine. Jeg har skolelæreren Jette med. Hej Jette. Hej. Hvad synes du om de lange skoledage? Jeg synes jo, at de er rigtig lange, og I må være forfærdeligt træt, når I kommer hjem, og det kan være svært at koncentrere sig til de sidste timer. Ja. Tror du, det bliver lavet om på et tidspunkt? Ja, det tror jeg faktisk, og man er allerede begyndt at lave det lidt om, fordi at man nu kan søge om, at man i stedet for nogle af de understøttende undervisningstimer kan få 2 voksne ind i klasserne i stedet for. Så man er faktisk begyndt at lave en lille smule om allerede, og jeg tror, det bliver mere. Okay. Længere tid på skolen? Jamen for mig er det fint. Jeg laver jo ikke mere eller mindre arbejde, end det jeg altid har gjort. Nu har jeg det bare på skolen, og så er jeg jo fri for at sidde derhjemme og arbejde i weekenderne. Så det er slut med at sidde sene aftener og weekender og hvad vil jeg forberede og ret. Okay. Synes du det? Okay. Tak for din tid. Velkommen. Vi siger tak til Julie Lehmann og Jette Hansen. Det var alt herfra. Se med igen i aftennyhederne 18:30.